Rigtig godt nytår til dig, og en stor tak for dit bidrag i fællesskabet. 2018 blev på mange måder et meget begivenhedsrigt år. Vi fik landet et OK18-resultat, et godt resultat, selvom barometeret meget længe stod på konflikt. Der er slet ikke tvivl om, at den omfattende mobilisering, demonstrationer, møder, happenings, både rundt omkring i landet og også foran forligsinstitutionen, var en medvirkende årsag til, at vi rent faktisk fik landet et resultat. Og en stor tak for det. Vi er allerede nu i gang med at drøfte, hvordan vi også fremover i forhandlingsfællesskabet kan stå skulder ved skulder, når vi for alvor skal kæmpe sammen om resultater. 2018 var også året, hvor FOA fik ny formand og næstformand. Sammen skal vi forme fremtidens FOA til et fællesskab, hvor vi skaber resultater. Vi skal ikke kun mene noget sammen, vi skal handle sammen. Vi er allerede godt i gang med at undersøge alle FOAs faggrupper, store som små. Det handler om, at vi i fællesskab vælger de indsatser, der skaber de bedste resultater. Og vi tager udgangspunkt i dig og dine vilkår. I 2019, næste år, der skal FOA holde kongres. Og vi starter med at invitere til debat, så vi får jeres synspunkter på arbejdspladserne med. Vi skal sætte fokus på medlemmernes vilkår, og vi vil sætte stor pris på dit bidrag, fordi det vi skal, det er at sætte mål, der betyder lige præcis noget for dig. Til sidst en særlig hilsen til vores arbejdsmiljørepræsentanter. 2019 er udnævnt på tværs af alle faglige organisationer til at være arbejdsmiljøår. Startskuddet går den 8. januar. Vi ses derude i den fælles kamp. Tusind tak for din indsats. Pas godt på hinanden. Godt nytår!